Hej og velkommen til vores første røveri. Eller det er ikke vores første, men det er det første vi optager. Yes, sir. Mathias, går vi i gang nu? Ja, selvfølgelig. Jeg skal bare lige finde det rigtige sted og røve ham, for så kan vi sidde på ydersiden. Og det er en god ting, tænker jeg. Hvad gør vi, hvis vi bliver bustet? Det ved jeg ikke, men jeg er begyndt. Jeg tænker lige, jeg venter. Hvorfor? Fordi jeg har 150.000 på mig. Ja! Chopperne har allerede løbet. Det er sgu lige meget. Vi skyder den bare. Eller du skyder den, jeg har ikke ammo. Men den gør også noget. Det tænker jeg. Men så skyd dog lortet ned. Han har 2 gunners på, søde ven. Det er sgu da lige meget. Og faktisk ikke engang, jeg gider stå her, når det skal til at ske. Er du begyndt at røve? Nej, jeg røver ikke den her gang. Ah, okay. Kan du lige se om hvor helikopter? Politiet er her for helvede. Hvorfor har du ikke sagt noget? Fordi jeg har ikke set, de var her. Ud til bilen. De hænger i chopperne og styr. Oj. Kør! Kør, man. Okay, bare bliv der, fordi de regner jo med, at tror jeg, eller der kun er en eller sådan. I don't have a gun. Oj, oj, der var en rød bil. Oj. I wasn't a part of this, man. I don't know what who that guy was. I don't know, man. I was shut out here for putting my money into my bank account, you know. Ups. Der mistede du så bare lige vores våben også. Hvor langt nu er du væk? Et godt stykke, ikke? Så jeg kørte galt. Sådan måske død. Det er derfor, man ikke skal lade mig komme sammen med hurtige biler. Nu kommer politiet også. Så kommer der bare sådan en random dude over og kigger. Ja, ham i den røde. Ja. Han tager din gun. Nej, ikke nogen rød, sort. Nå, men der En sort. Der er lige en rød, der er parkeret midt ved vejen. ja, men det er en anden bil. Nå. Og Medic er kun 4 km væk, hvis man runder op. Jeg tænker ikke, at han gider at revive dig. Og så kom politiet ind til dig. Så hører man nogen køre galt lige i nærheden af en sirene. Jeg tror politiet kørte galt. Dude, Ja. can you give me a lift, please? Just up to my friend, you know? No. You know what I mean? Just up the road, you know? That way. Ja. Det var da godt, jeg ikke havde min 213.000 Ja, det på var mig. fint. Ja. Du nåede ikke at røve ham, eller hvad? Nej, fordi så hørte jeg politiet, at vi skulle smide vores våben. Heldigvis, så jeg sagde bare, at jeg ikke havde noget med at gøre, så jeg ikke mistede min. Der hvor jeg kørte galt, der der ligger våbnet stadig. Så de har ikke taget det endnu? Nej, politiet kan ikke finde mig. De kan kun se min bil. Hvor ligger du? Hvis du kører lige ud af den vej, der du så godt, hvor jeg kørte hen, ikke? Der holder 3 politibiler eller sådan noget derovre. Eller der er 3 politibiler eller sådan noget. Okay, men det er lige det der sving der. Ja, jeg kan også se en bil. Og der kommer en rød hatchback også. Og nu hænger chopperen her også. Wow, Kasper, du er dygtig, mand. Ja. Hvor lang tid er det til, du kan respawne? 4 minutter og 40 sekunder. What? Det er bare ordentlig lang tid. Ja. Oh my god. Medicen, han rykker sig ikke en skid. Hvad hedder det? Hvor ligger du hen? Jeg ligger lige bag bilen, sådan ved siden af. Har du ikke en medkit, så du kan revive mig? Jeg er om 2 sekunder. Sådan der. 2 sekunder. Jeg hjælper dig bare lige med at blive genoplevet om lidt tid. Jeg venter lige til politiet er kørt væk. Nå, så bliver jeg sgu skudt. Nå. 2 sekunder, du skal nok få den. Jamen, det var ikke det. Det var... Du tager bare gun i stedet for at hjælpe mig op. Jamen, jeg skal lige sørge for, at jeg ikke bliver taget af politiet, eller hvad?
Du ved. Hvorfor siger du ved så mange gange i dag? Det ved jeg ikke, fordi jeg er fucktard. Ja. Du ved godt, jeg har det på video, ikke? Og du siger, du er en fucktard. Ja. Så nu kan du ikke brokke dig over, hvis jeg kalder dig en fucktard senere. Wow, jeg kan seriøst ikke, hvad hedder det? Jeg kan repair din vehicle. Jeg tror lige, jeg låser. Eller, repair din vehicle, kør den væk. God idé. Og så jeg kan revive dig. Ja. Nå, men det er sådan et røveri, det kan ende. Ja. Og dem her, de der fra det der Korean Federation Military. Dude. Hvad? Der er en, der står herovre. Kør med. The Korean? Det ved jeg ikke, om jeg bare kører med. I talked with one of your friends yesterday, man. They're very nice people. Hvordan fuck kan du køre sådan der med hjulene? Jo. Er det en politibil igen? Det tror jeg. Hvad skal alt det politi, altså? Han kører bare videre. Men helt seriøst. De skal nok videre. Men skal de ikke på patruljer i alle mulige andre byer? Jo, men det er jo det, de gør. Det er sjovt bare, at næsten alle politibetjenter, de kommer herover. I stedet for at være i Artira. Jeg ved ikke, om jeg skal trykke på... Dude? Ja. Dude! Ja! Væk til dig. Nå, okay. Til ham med svin. Dude? Do you know how I revive people? I got a med kit. Ja. Okay. Fordi politiet holder hen med din bil. What's up, man? Nah, but it's my friend's, but he's just away from the keyboard right now. And he said that I should cover it. But I don't got the key for it, you know. You know. Not like... Så der hvor de lige ser, at jeg er på Okay, wanted-listen for 425.000. Nej, det siger jeg ikke lige til ham. Og så der hvor du siger, kan jeg ikke få dem? Så er jeg bare respawner. Hvorfor fanden sagde du ikke det? Hvad? Glem det. Det er for sent. Men hvad skulle jeg have sagt? Du kunne have sagt, at du gerne vil have pengene for min bounty på 425.000, så kunne jeg jo bare spawn. Hvorfor er det, jeg ikke kan trykke den? Der, shift Windows key. Det vil jeg ikke bare komme ind til Kavala, der er 1 minut til jeg kan respawn. Okay. Så kører jeg. Nu kom Christian på. Hvad? Nu kom Christian på. Kan du se det? Ja. Men Christian har ikke spillet endnu. Hvordan ved du det? Jeg mener, han sagde, at han manglede 7 eller 8 euro. Så købte man bare City Skylines i stedet. Ej, fucking bøs. Og du ved godt, han sidder også og ser de her videoer, ikke? Og jeg har det optaget, det her. Fy for helvede med Mathias. Ja. Christian, undskyld. Og han har også set den video, hvor du sidder og skriger. I klassen. What? Uden headset. Så du er blevet meget populær. Yes, sir. Altid fame. På det overvejelse, din bil så bliver meldt stjålet. Nej, jeg tager til Paris. Nej, det gør du ikke. Hvorfor ikke? Det er for godt langt væk, jo. Nå, så spawner jeg bare i mit hus. Det kan være. Nej. Kan I høre den dejlige baggrundsstøj? Pisse irriterende. Så spawner man bare ind, så kan man høre det der dejlige musik, eller bøssemusik.
Hotel California. Og så stopper musikken, så kan man bare høre sådan sirener og helikopter og shit. Hvad skal nu stoppes for? Dejlig dag. Der kommer kraftigt. Fuck, der er mange politi på lige nu, mand. Hvor er du henne? Jeg er cirka 1 kilometer væk fra Kavala. Nej, det passer ikke. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke direkte punkt. Okay, jeg tager til Clove Store. Ja, det gør det bare. Her var bare 25.000 til at starte med. Hvem fanden er han? Det ved jeg ikke. Bare en bot. Men jeg ved ikke kraftigt med, at jeg lægger. Der har der bare 2 hatchbacks her. Kaput! Skal jeg tage nogle peaches med af? Kan du godt. Så kan du også lige sælge dem eller sådan noget, siger. Der er faktisk rimelig langt inden til Kavala herfra. Jeg holder ude ved den der Agatrolori, eller hvad fanden den hedder. Skal vi ikke bare mødes over i carshoppen egentlig? Jo, det kan vi vel godt. Der er 2,2 kilometer derinde. Så skal vi jo køre stærkt. Den kan fandme rende stærkt. Ja. Som den visler. Det var da også bare en tart, at du brager ind i alting, mand. Og jeg undskyld, jeg ikke kan finde ud af at køre. Undskyld, så lær det. Hvorfor tror du, man ser det udefra? Det tror jeg faktisk også, jeg gjorde. Jeg kan ikke huske det nu. Wow! Ham der, han kørte bare lige den forkerte side af vejen. Det kan da være, han kom fra England. Nej. Alright. Fordi så lige bagefter, så kørte han lige over i den anden spor igen, som han kom fra. Everything gonna be alright. Hvor er du henne af? Er du i Clove? Jeg er ved Car. Ja, der er jeg 300 meter her. Jeg er 350 meter fra. Kom så. Join mig. Nå. Jeg er lidt ked af, at jeg ikke var der faktisk, for det lyder ret sjovt. Og så tænder de musikken. Ej. Så løber man derhen, så stopper de musikken. Så løber man væk fra. Og så fucking starter den igen. Så kommer man tilbage, så slukker de den. Skal vi lige rive... skal vi lige røve dem, hedder det? Ja, vi skal lige rive dem. Jeg hopper lige ud. Jamen, vi er i green zone. Jeg er sgu da ligeglad. Yes, it is. Fjern dig, dine klamme unger, så lad være. Så løber ham den anden sin vej. Jeg tager ham. Så 5.000! Jeg kørte galt. Tag ham, der ligger ude foran, skynd dig, inden han vågner. Hey, sir, stop. You will get banned. If you don't give my money back, you will get banned. I'm gonna always shut it down. Why? Tell me please. I'm new to this game. You just drop me in a safe zone. If you don't give my money back, you will get banned. Yes, you Yeah, know. of course I will, Yeah, you know. of course I will, you know, man. Piss. No, I'm not afraid of reporting you. Yes, you know. I can link you the forum post when I'm done. So you got one last chance to give my money Shut back. the Yeah, fuck of course. up. Yeah, of course. I give you your money back, man. Money back. Sorry, I didn't know, man. I'm new to this game. I'm new to this game. Jeg siger bare, Ej. I've only played this I've game only for played like this game 10 for hours or so. 10 hours. Ah. No problem. What? Han fucking faldt for den. Hey. Jamen, kan du lige repair min bil igen? Nej! Der er for mange hestekræfter. Okay. Fuck, du kører ringe. Siger du ikke? Fuck, man. Det troede jeg ikke, jeg måtte. Eller det tror jeg godt, jeg kunne. Skal vi ikke tage, når vi har været ved en Rebel? Vil du seriøst til en Outpost. Rebel? Ja, fordi så kan vi jo campe, hvad hedder det, drug dealer og få penge ud af det. Drug dealeren, hvor fanden ligger han hen? Han ligger nede ved havnen i Kavala. Eller nede ved tæt på Akalohori. Ja, det der shit der. Er der Hori? Hvor fanden er det? Nå, der! Hop ind! I will. Skynd dig lås. Nej, fordi vi kan jo bare kidnappe dem. Og så røve dem. Ja. Get in, man!
Hey, kartoffel, er du dansker? Prøv lige, jeg hopper lige ud. Jeg render lige ind og spørger ham. Vent lige. Nej. His. Hallo, kartoffel. Hallo, kartoffel. Hallo. Dig. Blå trøje, back kom tilbage, jeg skal snakke med dig. Hop ind, så kører vi ham ned. Nej. You guys wanna lift or what? Giv en kraftet med gas. Bad driving. Okay, du kører. Men det må altså blive efter, at jeg løber fra politiet. Hvad er det? Beautiful. Nå, men se det på den lyse side. Jeg fik din gun. Ja, og se på den lyse, der er nogen, der bliver anholdt. Mums. Fuck, hvor fedt. Skal vi køre over og kigge? Ej! Seriøst. Havde du glemt at unflip den? Det tror jeg. Unflipper den lige. Ej, for helvede. Du skal sgu da ikke skyde din bums. Undskyld. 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 Hvis nogen spørger, så er det ikke mig! Hvad er dit problem? Hvad? Hvad er dit problem? Nå, men jeg tror, skal vi cutte den her, eller hvad? Ja. Vi Nå, jamen, ses! seriøst?